helten. Ja. Hej, vi er gruppe Anders, Ahmed og Julius, og vi vil gerne tale om episoden, hvor helten Odysseus møder Polyphemus. Vi befinder os i Gedøen. Et tidspunkt bemærker de røg, de til værts fra Kyklopernes ø, hvilket fanger deres interesse. Odysseus kaldte til møde og sagde til sit mandskab, at han vil tage over med sin besætning. Odysseus vil at tage sit eget mandskab, der umiddelbart må være de stærkeste. Han er ikke bange for at gøre noget, der er farligt, dermed han taber. Han skåner de andre fra at udsætte sig selv i far. Dette kan dog også ses på en anden måde. Odysseus vil vise sig selv over for de andre. Hans overmod hybris tager over ham på dette tidspunkt. Da de når frem til øen, giver Odysseus ordre til resten af besætningen, om at han vil tage 12 af hans tabreste mænd. Odysseus tager yderligere vin med, for han tænkte, at han skulle møde en fyr, der var rasende stærk i sin styrke. Vin ser umiddelbart ikke ud til at være nogen nytte som våben, og Odysseus har andre planer med det. Odysseus er selvsikker og altid forberedt. De indtræder hulen. Inde i hulen ser de hylder med ost og stalle med gødder. Odysseus bliver råd til at tage ost og gødder med tilbage til skibene, inden kyklopen ankommer. Men han svarer nej. Han vil konfrontere kyklopen. I hulen spiser lidt af osten og venter på kyklopen. Odysseus viser her ærlighed. Han tager ikke, hvad der ikke tilhører ham. Han stjæler ikke, dog er han alligevel overmod i det, han gerne vil møde kyklopen med håb om, at han får, gæstes ved en skave. Kyklopen indtræder grøn og lægger en kæmpe sten foran en gang. Derefter udspørger han: Fremmed, hvem er I? Hvorfra er I rejst over vandet? Odysseus og hans mænd bliver skræmt af kyklopens stemme. Odysseus tager mod til sig og svarer, at han er græker og ankommet, da deres kurs i havet blev forslået af en storm, og derfor strandet ved kysten. Odysseus fortæller ikke sandheden om, hvor de er kommet fra. Odysseus vælger at ikke give for mange detaljer til kyklopen om, hvordan de er havnet hos ham, da det efterfølgende kan give alvorlige konsekvenser. De ankommer ikke ved et uheld, men ved nysgerrighed. Kyklopen er menneskeæder. Han vælger at spise to af hans mænd og tage en sluk af ublandet sødmælk. Derefter tager han i lur. Odysseus tænker straks på en plan, der gik ud på, at vi slog Polyphemus ihjel med sit svære, mens han lå og sov, men en tanke holdt ham tilbage. Odysseus har en evne til at tænke hurtigt og komme med planer for at overleve, men Odysseus tænker også med omhu, da han ikke vælger at angribe Polyphemus, fordi han er et kæmpe monster, og han vil ikke have en chance imod ham. Han vælger ikke at risikere noget for sig selv eller over for sit mandskab. Polyphemus vågner og vælger at spise to mere af hans mænd. Derefter passer han hovedet på sin far Malcolm og går ud af grotten og lukker den til igennem med en stor sten. Odysseus har nu en ny plan, som går ud på at gøre en trækæp hård ved at lade den gløde ved ildstedet. De gemmer kæppen og venter til Polyphemus vender tilbage igen. Man ved ikke, hvad kæmpen skal bruges til. Odysseus' evne til at komme med hovedet nye planer, der senere vil være meget snedige, kan ses igen for anden gang her. Polyphemus vælger at spise to yderligere mænd, og Odysseus tilbyder ham sin vin. Denne vin gør Polyphemus fuld, og de starter en samtale, hvor Polyphemus spørger om Odysseus' navn. Odysseus taler ikke sandt og fortæller, at han hedder Ingen. Polyphemus lover at spise Odysseus til sidst som gæst for æring. Polyphemus falder i søvn, og her angriber fire af Odysseus' mænd ved at stikke pinden op i op Polyphemus. I dette stykke kan vi tydeligt se, at Odysseus' evne, snedighed. Han vælger, at han ikke fortæller sit rigtige navn, fordi han er en taktiker. Han ved, at hvis Polyphemus vil råbe efter noget, vil han bruge ordet Ingen som navn. Og derfor vil de andre kykloper tænke, at han fjoller og vil ikke hjælpe ham. Det bringer så en ny evne for os, at Odysseus er forudsigelig, som om han kan se i fremtiden. Polyphemus vælger jo så at råbe: Ingen vil prøve at slå mig ihjel, og ingen er vold imod mig. Med dette planlægger Odysseus at flygte med sine mænd. Odysseus vælger at gemme sig under forerne, og det gør hans mænd også. Polyphemus fjerner den kæmpe sten, som dækker for udgangen, og mærker, om de rider på forerne. Men fordi at de er under forerne, tror Polyphemus, at de ikke er undsluppet endnu. Odysseus bruger sin genialitet til at undslippe, og denne her gang bliver man meget overbevist om, at Odysseus er en person med meget specielle evner. Odysseus sejler væk igen, og Polyphemus beder til Poseidon om at gøre hans hjemrejse besværlig. Dette opfylder Poseidon, da Odysseus ved flugten nævner, hvem han rigtig er, at hans navn er Odysseus, og han er søn af Laertes. Polyphemus tilføjer, at han er blevet spået denne episode, men Polyphemus har aldrig troet, at det skulle være et lille menneske som Odysseus, men derimod et større monster, der havde styrke og masse. Odysseus har evnen til at skifte identitet. Han kan udenpå forvandle sig til en anden person, men stadig være den samme ind i. Odysseus sejler væk fra øen og vælger at fordele gevinsten lige lidt med sine bandfolk, og som de har taget fra Kyklopøen. Det var blandt andet får, geder, ost og andet. Odysseus indbærer et element, som er retfærdighed, for selvom at Odysseus er den stærkeste, hårdeste og den mest udholdende af dem alle, vælger han ikke at sige, at han fortjener mest, fordi han fik den frelset flere gange fra at blive spist. Det er en meget speciel og unik lederevne.
Denne historiske episode er fortalt fra Odysseus selv efter at han nåede fejrenes ø. Derfor kan den være pyntet, og måske vil Odysseus prøve at imponere andre. At liv var under samtiden ikke moralsk set forkert, især hvis det gælder liv eller død. At liv viser, at Odysseus har en evne til at manipulere med andre, og dermed er snedig. Han er altid selvsikker og kaldes den ikke forlæne. Han er så selvsikker på det, han foretager sig, at til vin havde han udnyttet optimalt. Han synes at være trofast og har en god taleevne, hvilket skaber pålidelighed og tillid til ham. Det er essentielt, at han prioriterer sit mandskab før sig selv. Dette kunne ses i det, han lader sine mænd komme ud først med forne før ham. Deres sikkerhed skal sikres først. Vederen, som han vælger at beskrive som at være den største og flotteste. Vederen symboliserer også altså Odysseus. Det fremstilles, at selvom vederen, aka Odysseus, er lederen, den stærkeste, flotteste, mest mandlige, så lader han alligevel de andre som symboliserer hans mænd, gå ud først. Odysseus var snedig og forberedt, men ikke mindst klog, hvilket er de egenskaber, man finder i nutidens fiktionelle helte, som f.eks. Batman, som på samme måde som Odysseus vinder sine kampe ved at bruge hovedet mere end at bruge nævnene, og altid være et skridt foran. Batman er lige så vel altid forberedt, med sit bælte rundt om sin hofte, kan han altid tage, hvad han har brug for i de pågældende situationer.